I wanna experiment with you. Hej, må jeg spørge om noget? Er der nogen af jer, der har lyst til at prøve et forsøg her, hvor vi skal se, om man kan blive fuld af at have gummistøvler fyldt med vodka på? Ja. Okay, jamen for at teste, om man kan blive fuld af at gå rundt med vodka i sine gummistøvler, skal vi bruge tre ting. Vi skal bruge gummistøvler, vi skal bruge vodka, og så skal vi bruge en farmaceutstuderende, som ved, hvad fanden det er, der foregår. Og det er du, Lars. Ja. Kan det lade sig gøre? Det burde i princippet godt kunne, ja. Okay. Hvorfor? Altså, kan vodkaen sådan trænge ind gennem huden, eller? Det kan den nemlig. Ja. Men altså, spørgsmålet er jo mere om, i hvilket omfang, kan man sige. Så skal I skal have sokker og sko af. Hvad hedder du? Mads Rask. Mads Rask. Det må være, det er en 45 den der. Jeg håber, at det kan lade sig gøre. Ja, helt perfekt. Jamen, lad os da prøve det her, så. Så skal vi have starter her. Det er meget, meget mærkeligt, at man går med til det her frivilligt, men det er faktisk lidt lækkert. Det føles ligesom vand. Hvor langt har du op i dine støvler nu her? Og du er helt derop til, okay. Det her sted er mega fuld. Jeg kan jo starte med at spørge, altså, kan I mærke noget nu? Nej, ikke rigtigt. Jeg tror lige, det skal have lidt tid til at komme ind i blodet. Men Lars, har du et bud på, hvor lang tid der går? Det går nok lige i hvert fald noget tid, hvis okay. Det overhovedet har nogen effekt. Men ja, det er det, vi skal finde ud af, kan ja, sige. Ja, præcis. Så hvad vil du sige? Er vi oppe i en halv time, er det en time, er det flere timer, eller? Så en halv time måske. Ja, fint nok. Jamen lad os da starte. Jamen nu er det så gået en halv time, og hvad er status? Kan I mærke det? Der er sgu ikke den milde effekt endnu. Nej, det tror jeg ikke rigtigt. Det føles virkelig, virkelig bizarrt, men jeg håber, det virker. De er lidt, der er lidt rynker. Kan du mærke noget? Nej, jeg tror sgu ikke rigtigt. Jeg tror, at det er ikke meget. Okay, og hvad med dig, når du stiller dig op her? Kan du så mærke det? Nej, jeg synes desværre ikke, jeg kan mærke så meget. Okay, hvis du prøver at puste den der. Tak. Lad os prøve at se, hvad den siger. 0,00. Jeg tror også, det er mere sikkert med øl, hvis ja. Man gerne vil have promillen op. Har du umiddelbart lige sådan en forklaring på, hvorfor det ikke... Altså, der skal meget til, før det alligevel kan trække over huden. Ja. Okay, nu er simpelthen gået en time. Kan I mærke det? Nej, ikke rigtigt. Jeg tror sgu ikke, at det er noget, man bliver decideret på os af. Nej. Okay, hvad med dig? Nej, det er det samme. Det skuffer det her. Ja. Hvad havde du troet, det ville virke? Alle folk har altid snakket om det, og det er altid nogen, der kender nogen, som kender en anden, som engang gjorde det, ikke? Men det virker ikke. Lad det til. Prøv at puste den her gang. Nej. Du var på 1,49, eller på 0,49 før, du er på 0,41 nu. Du er altså faldet. Sådan der. Og 0,00. Så det har simpelthen slet ikke virket. Hvad med fødderne, hvordan har de det? Jamen, de ser lidt blege ud, men altså, de er rene, tror jeg. Ja, Lars, det lader ikke til, at det virker, det her. Nej. Det gør det i teorien, men i praksis, der lader det ikke til at virke. Men er der nogen måder, man kan optage det her alkohol på, eller sprit på mere effektivt? Altså selvfølgelig drikke det. Og i princippet, så ens numse er faktisk også rigtig god til at optage ting op i anus. Så en lille trakt? Ja, altså, det er jo ikke for sjovt at opfunde stikpiller, kan man sige. Det bliver rigtig godt optaget igennem, men folk er faktisk døde af det, så man skal sgu passe på, fordi det kan man slet ikke styre. Nej. Okay, jamen, men kunne I så forestille jer, at næste gang I skulle få mere ud af jeres vodka, at I så ville optage den bag i? Nej. Så rådet derhjemme til, det er, hvis det skal gå rigtig vildt for sig, så er det op bag i. Find en trakt ude i køkkenet. Og så kom i gang. Men ellers så bare drik vodkaen. Det er jo det, den er lavet til. Den er god. Hvad er det? Den er god fodkold. Den er god fodkold. Man skal passe rigtigt på. Du kan ikke styre mængden, ligesom hvis du drikker en øl eller drikker lidt vodka. Sådan. Altså, du hælder det op, og så lige pludselig så ser det bare bang, ikke? Ja. Og hvis koncentrationen af alkohol er for høj, så dør du også af det.